Læg den til mig. Jeg tror, jeg rammer. Læg den til hovedet. Jeg fyrer den ind i kameraet med hovedet. Okay, det kunne jeg ikke. Det er fordi den lå og står helt dårligt, den Jonas der til mig. Ja, lad mig, men jeg har fået den i den. Bum. Nej! Er du klar? Er du klar? Nej, okay. Fuck. Jeg mener, jeg bliver syg i hovedet. Okay, Jacob, nu. Bare fyr den som kameraet. Vi filmer intro. Det var god, den der. Den skal med, den der. Hallo, er der en, der vil stille sig op og blive slagtet? Jeg vil gerne. Ja. Alle sammen skal lige på røv. Nå, jeg står lige røv, Så skal Jacob skyde. Jeg skal skyde. Hey! Nej! Jeg skal stadig have den sådan her! Jacob, jeg står som til Jakob, vi stopper ikke før du Ja. Jeg plejer at være flere. Fordi Kevin han vil ikke have, at vi skyder på ham, så han er statist. Nej, det er bare Jeg fordi, fyrer. der er flere, der skyder jo. Nej, du skal altid skulle ikke fyre, fordi det kommer... Jo, det skal du faktisk. Eller det skal du ikke, fordi vi gør sådan, så filmen går hurtigt jo. Ja. Så må man ikke engang at se det. Men det skal ikke gå alt for hurtigt her. Godt lavet, Rex. Må jeg godt bare få den? Nej, sådan... Bare giv mig den, Kevin. Så siger det er din tur. Jakob, Ja. jeg har bolden. Så siger det er din tur. Ja, bare sig til mig. Nej, jeg placerer bolden. Kom nu. Er I klar? Er det dig, der skyder? Det er din tur. Yay. Nej, vent lidt. Vi tager den lige igen, fordi der kommer ikke noget luft på. Okay. Det kan vi godt smide på. Vi kan godt smide det på. Det er din tur. Yay. Jeg er klar, hvor svært det er. Jeg mener, det er svært. Jeg mener...